der. Frederik. Så sidder vi i Sydney i Australien, og dernede hvor kænguruerne holder til. Og hvad synes du har været det mest spændende ved turen? Hvad har været sjovt? Det er jo... Og har vi fløjet meget? Og vil du tage billede? Så har jeg jo et billede. Hvad har du lavet i flyet? Spist og sovet lidt og se film og spille. Ja, du har set meget film, ikke? Du havde din egen skærm. Ja, helt egen. Det er helt egen og med fjernbetjening. Ikke Det også? var så mærkeligt. Ja. Det var et mærkeligt fly. Ja, men det var noget meget rart, ikke også? Og så lå I og sov. Ja. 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 Så. Og far, Ja. jeg er tørstig. Og Frederik er tørstig, så vi takker fra Sydney, Australien, og vi Danmark. ses i Og Danmark. Og Danmark, og vi ses hvorhenne? Hvad? I New Zealand. Jeg siger det. Hej.